Så er det blevet lørdag. Og på vores vej til påske, så er det blevet stilhedens lørdag. Og når vi har skrabet den, så står der, den store idé med i dag, det er, Gud arbejder stadigvæk, selvom vi ikke kan se det. Vi sluttede i går af med, at Jesus han blev lagt i graven. Han døde på korset og blev lagt i graven. Og vi skal læse noget sammen nu. Og det er i Matthæus 27, 57. Er I klar? Og det er den her bibel igen. Så læser vi. Der står: Men da det var blevet aften, kom der en rig mand fra Arimathæa, det er svært navn, der hed Josef, som også var blevet en disciple af Jesus. Han gik til Pilatus og bad om at få Jesus legeme, og Pilatus befalede, at det skulle udleveres. Så tog Josef Jesus legeme og svøbte det i et rent lagen og lagde det i en ny grav, som han havde lavet hugge ud i klippen til sig selv. Han væltede en stor sten for indgangen til graven og gik. Men Maria Magdalene og en anden Maria var der og sad over for graven. Næste dag efter forberedelsesdagen gik ypperstepræsterne og farisæerne sammen til Pilatus og sagde: Herre, vi er kommet i tanke om, at denne bedrager, mens han endnu var i live, sagde: Efter 3 dage opstår jeg. Befal derfor, at graven skal bevogtes indtil 3. dagen, for at ikke hans disciple skal komme og stjæle ham. Og sige til folk: Han er opstået fra de døde, for så bliver det sidste bedrageri værre end det første. Pilatus sagde til dem: Her har I vagtmandskab. Gå hen og sørg for, at det bliver holdt vagt, så godt I kan. De gik hen og sikrede graven med vagter, og ved at sætte sejl på stenen. Så ingen måtte slippe ind, og ingen måtte slippe ud. Stilhedens lørdag. Jeg tror, det har været svært at være disciple på det her tidspunkt. Tænk, at din bedste ven og den, som du er gået med, dag ind og dag ud, lige pludselig var væk. Og ham, som du troede skulle redde det hele, redde dig, han døde bare. De vidste jo slet ikke, hvilke planer Jesus havde, selvom han faktisk havde sagt det til dem. Og selvom ypperstepræsten egentlig også godt vidste det, fordi de sagde: Hey, han havde altså sagt, at 3 dage efter ville han stå op, så vi skal have nogle flere vagter omkring graven. Selvom de havde sagt det, så forstod disciplene ikke rigtigt, hvad det betød. Men det er sådan med Gud, det er sådan med Jesus, at selv når det er, når vi ikke kan se, hvad det er, han har gang i, så har han altid gang i noget. Så selv når vi tror, nu er det helt dødt, Jesus er i graven, det er helt færdigt, så er han aldrig rigtig færdig. Det er lidt ligesom, i denne her tid, så er det jo forår, og jeg har fået en stor have, og jeg er i gang med at plante. Og jeg er i gang med at plante tomater. Og lige nu, kan I se det? Der er der ingenting. Det er bare jord. Men jeg har lagt et tomatfrø ned i. Og jeg håber på, at den vil komme op af jorden. Men jeg kan ikke se det. Jeg kan ikke se noget, der er bare jord. Jeg kan ikke se, hvad der foregår dernede. Hvis jeg begynder at pille i det, så ødelægger den måske. Og jeg skal væbne mig med tålmodighed. Men jeg kunne jo godt tro, at der ikke var noget, at den ikke ville komme, og det bare ville være slut, og der slet ikke ville være noget. Men nu har jeg jo prøvet at dyrke tomater før, og jeg ved godt, at nede under jorden, lige nu, så er der et lille frø, der er ved at få en lille rod. Og lige under den, så er der i gang med at spire en plante op af jorden. Det ved jeg godt, for jeg ved, hvordan det så ud sidste år. Men hvis jeg ikke vidste det, så ville jeg bare tro, der kommer måske slet ikke noget. Men under jorden, der hvor jeg ikke kan se herunder, der foregår der alt muligt. Jeg kan bare ikke se det. Og jeg tror, det er lidt sådan, disciplene må have det. Kan vide, om der overhovedet kommer noget. Kan vide, hvad der sker. Nu er det bare ingenting. Men de kunne slet ikke se, hvad Jesus havde gang i, da han lå inde i graven. De vidste slet ikke, at 3 dage efter, så ligesom de her spirer her, kan I se dem? Ligesom de her spirer,
så vil han stå op igen. Ligesom de her spirer kommer op af jorden. Og der kan vi jo se det. Men det vidste de ikke på det her tidspunkt. På den her meget stille lørdag. Så de skal væbne sig med tålmodighed. Det kan være svært. Jeg har 3 spørgsmål til jer i dag. Det første, det er, har du nogensinde prøvet at blive skuffet? Skuffet over noget? Det har jeg i hvert fald. Prøv at snakke rundt om bordet om, har du nogensinde prøvet at blive skuffet? Jeg tror, det er sådan, disciplinen måske må have det. Jeg har været skuffet. Nummer 2 spørgsmål, det er, spørg dine forældre, som sidder også rundt om bordet, om de nogensinde har prøvet at være skuffet på Gud. Noget, de har bedt om, som ikke er sket, eller noget, de har ønsket sig, som ikke skete, som de ønskede. Har de nogensinde prøvet at være skuffet på Gud? Og hvad gjorde de ved det? Hvad gjorde de med den her skuffelse? Det er et ret spændende spørgsmål. Prøv at stille dine forældre det. Det 3. spørgsmål, det er, hvad kan vi gøre, imens at vi venter på Gud? Det kan også være, at du har spurgt Gud om noget. Du har spurgt om et svar, eller et spørgsmål har du stillet Gud og venter på et svar, eller du har bedt om, at nogen må blive helbredt, og du venter. Hvad kan vi gøre, imens at vi venter på Gud? Det er et svært spørgsmål, og jeg ved ikke, om der er noget rigtigt svar. Men det er et spændende spørgsmål. Det er de spørgsmål, jeg har til i dag, på den her stille lørdag. Jesus, tak fordi, at du er med. Når det er, at vi ikke kan se, hvad du laver, så har du stadig i gang med en masse ting. Jesus, jeg beder dig om, at du må hjælpe os med at blive tålmodige og stole på, at du er den, du siger, du er. At når du siger, du vil stå op 3. dag, så står du op 3. dag. At vi må ture og stole på det, du siger. Tak fordi, at du er med os. Og tak fordi, at du stod op på 3. dagen. Tak fordi, du er med os. Og tak fordi, du er med os i dag, hvor det er lørdag. Tak fordi, du elsker os. Og du holder os i din hånd. Og intet kan rive os ud af dine stærke hænder. Amen. Så håber jeg bare, at du må få en rigtig dejlig og velsignet lørdag. Vi ses i morgen.